Jeg har tippet om Nikolaj, fordi at det er et anderledes erhverv, han har, og han selv har bygget det hele op. Altså folk tror, det er en joke. Selv når jeg siger det til folk i dag, at når jeg lever fuldtid af at være tryllekunstner og mentalist, så er deres første reaktion sådan et lille kægt grin, fordi de tror egentlig ikke helt på det. Men den er nu god nok. I knap 10 år har han kunne leve af sin helt store hobby og passion. Jeg har altid været fascineret af det der med, at man så nogle ting, man egentlig ikke sådan kunne forklare. Det her visuelle element, der er i trylleri med, at man viser noget eller ser noget, som egentlig dybest set er at snyde øjnene. Passionen for trylleriet startede helt tilbage i folkeskolen. Jeg har altid haft den der sans for underholdning, og det der gerne ville underholde andre. Og jeg kan huske, at jeg har altid været den, som folk ligesom har gået til, hvis de skulle have et lille smil på læben, eller hvis de skulle have en sjov ting ud af et eller andet. Så har jeg altid været garant for at skabe en eller anden form for underholdning. Og at underholde er blevet Nikolaj Mogensens levevej i dag, hvor han som tryllekunstner og mentalist ofte er ude at optræde til fester og arrangementer. I starten der er der jo ikke nogen, der kender en. Altså, man er et fuldstændig ukendt navn i en for mange ret ukendt branche også. Total niche-præget fag. Så jeg kan huske, at noget af det, jeg helt lavpraktisk gjorde, det var for det første at komme ud og optræde for noget venner og familie. Og derudover kan jeg huske, at jeg brugte nogle timer på at planlægge et show for velgørenhedsarrangementer. Det hele startede med de famøse korttricks, så nu er det på tide at se, om han også formår at snyde journalisten. Et helt klassisk korttrick, det er, at man får taget et valgt kort, det bliver husket, kommer ind cirka midtvejs i spillet. Kortene gives et par cuts, som det hedder i tryllesprog, så giver vi det en riffelblanding, således. Og med et enkelt knips hen over kortspillet, så kan det rent faktisk komme direkte op på toppen. Hvis ikke der var det valgte kort, så tager vi nu hjerte og dame, kører det lidt hen over hånden her, så kan det rent faktisk skifte til det valgte kort, klør 9. Hvordan gør du? Det er vildt, ikke? Siden da er tricksene og rekvisitterne vokset en del. Nu kommer vi ud til det allerhelligste rum i hele min lejlighed, nemlig rekvisitrummet. Det er ligesom her, hvor alle mine rekvisitter har fået lov til at stå. Og så ved jeg også, at hvis jeg nu skal have et kortspil, så er det altså over i den her kasse. Og som tryllekunstner, der bruger man et kortspil på, jeg vil skyde på mellem 2 og 3 dage. Så det er altså ret vigtigt at være godt stakket op med dem. Efter gymnasiet valgte han at satse alt på trylleriet og tog aldrig en videregående uddannelse. Det kræver et eller andet form for mod og en eller anden form for vilje at turde kaste sig ud i et eller andet erhverv, som i forvejen er nichepræget, og så endda starte selvstændigt op som det. Så jeg gjorde mig ekstremt mange både bekymrende tanker og lidt frustrerende tanker også, fordi jeg var sådan lidt... mange gange kommer jeg da tilbage til, okay, var det rigtigt? Skulle jeg have gjort noget andet? Og så videre. Og så kan jeg jo så bare konstatere, at det skulle jeg så ikke her, hvor jeg sidder i dag. Heldigvis for Nikolaj Mogensen har både hans familie, kæreste og venner støttet ham hele vejen. Det har været spændende at følge udviklingen. Det med, at det er gået fra almindelige korttricks til, at der kom flere og flere ting på. Og da jeg lærte ham at kende, der var jo ikke noget med ud og optræde. Det var slet ikke på tale dengang. Det er først kommet senere hen. Nadia Hansen og Nikolaj Mogensen har været kærester i over 13 år, så hun har været med på sidelinjen helt fra begyndelsen. Dengang der blev jeg jo snydt af alle trick. I dag har jeg jo set så meget, at jeg ikke længere bliver snydt af det. Men der er jeg jo også med til at hjælpe sådan, okay, det du gør der kan jeg se, hvad du gør. Så du skal måske holde det på en anden måde. Altså vi kan spare omkring de tricks, han viser mig. De mange shows og optrædener er dog også kommet med en pris. Jeg har måttet gå på kompromis med en del arrangementer, fødselsdage, bryllupper og så videre, som jeg desværre ikke har kunne møde op til, fordi at jeg har været ude at optræde med mit show. Så det er i hvert fald en af de ting, hvor man kan sige, jeg har ikke haft så meget tid sammen med mine kammerater, som jeg har haft lyst til. Kammeraterne står dog altid klar, når han har brug for at vende sine mange idéer med nogen. Jeg er ekstremt stolt af ham, fordi det har virkelig krævet meget arbejde. Og jeg ved, hvor meget arbejde han har lagt i det, og hvor mange timer han bruger dagligt på ligesom at træne og træne. Fordi man kan jo træne nok så meget, men hvis det så går galt på dagen, så er det jo ikke lige så fedt. Og det går jo ikke galt for ham, det kører jo bare derudad. Så jeg er ekstremt imponeret og ekstremt stolt af, at han ligesom har kunne udleve sin drøm på den måde, som han har.
For tiden bliver der også trænet ekstra meget, da Nikolaj Mogensen til efteråret skal på turné med sit første one-man-show. Altså, der ligger rigtig, rigtig mange tanker bag at ville tage ud med sit første one-man-show. Man kan sige, at den største drivkraft for mig, det er egentlig, at jeg er super nysgerrig på hele tiden at rykke mig i en positiv retning, og hele tiden at udfordre mig selv med nye og spændende ting. Og derfor så synes jeg, at det næste skridt for mig vil være at prøve kræfter med et one-man-show. One-man-showet er blot det første, men formentlig langt fra det sidste. Jeg er ikke i et sekund i tvivl om, at jeg skal være tryllekunstner til den dag, jeg siger farvel og tak herfra. Det er der ingen tvivl om.